Den jyske højderyg har snoet sig gennem landskabet siden tidernes morgen. Her finder man Hærvejen, hovedfærdselsåren fra Vendsyssel i nord til den nuværende grænse mellem Danmark og Tyskland og videre ud i Europa. Ruten har været vidne til lidt af hvert. Fredelige pilgrimme, angrebslystne svenske tropper og driftige studehandlere har alle vandret lige her. Ruten strækker sig over 500 kilometer og har haft forskellige forløb, som har samlet sig ved vadesteder eller broer, der kunne lede de rejsende tørskoet videre på deres færd. En færd, som for fromme pilgrimme i middelalderen kunne strække sig hele vejen fra Trondheim i Norge til Santiago de Compostela i Nordspanien. Nu er ambitionen igen at tiltrække vandrere og cyklister fra nær og fjern til at nyde den storslåede natur og de mange oplevelser på vejen igennem Jylland. Foreløbigt har 15 kommuner indgået samarbejde om at gøre Hærvejen til en af Europas bedste natur- og oplevelsesruter. For det er ikke nok med storslået natur. Det kræver overnatningssteder, forplejning, vejvisning, som appellerer til mange forskellige brugere. Fra hyggelige bed and breakfasts til handicapvenlige shelters. Hærvejen skal tilbyde noget for enhver smag. Nordea-fonden har foreløbig støttet den ambition med et 3-cifret millionbeløb, og vi er kun lige begyndt. Så vi ses på Hærvejen.